Velkommen til endnu et afsnit af min podcast Leading by Example med Rami Ismail. Jeg har glædet mig rigtig meget til at snakke med min gæst i dag, og jeg er ret sikker på, at vi kommer til at have en rigtig fed samtale omkring det her med ledelse og vejen dertil. I dag har jeg besøg af koncerndirektør i PFA, Camilla Holm. Camilla, tusind tak, fordi du er med i stolen i dag. Tak for invitationen. Og det er jo en lidt sjov måde, jeg fik dig i studiet på. Det var jo din tidligere kollega Darius, som jeg havde med i et af mine tidligere afsnit, som anbefalede at have dig med i studiet. Og det valgte du så at takke ja tak til. Hvad var det, der fik dig til at sige, det kunne jeg godt være med i det her? Jamen, der var vel to ting. For det første en meget varm anbefaling fra Darius, som var svær ikke at kvittere for. Ja. Og så synes jeg, så kan jeg godt lide dit gå på mod, at du har kastet dig ud i sådan en podcast omkring et vigtigt emne, og så tænkte jeg, det vil jeg gerne støtte op om. Ja, jamen det er super fedt. Det er jeg rigtig glad for. Tak for det. Jeg glæder mig til den snak, vi kommer til at have. Du har en masse spændende ting, som du har oplevet gennem din karriere, og du har også et ret spændende syn på ledelse af, hvad jeg har læst mig til. Nu tilføjer jeg dig på LinkedIn, lige efter jeg har snakket med Darius, for ligesom at se, hvem er Camilla Holm, og jeg har egentlig bare været ret imponeret af alle de ting, jeg læser om dig, og de opslag, der kommer på LinkedIn, og det, du ellers går og laver til dagligt. Så det glæder mig til at dykke lidt nærmere ned i. Men jeg tænker, der er nogle af mine følgere, som måske ikke ved, hvem du er. Kunne du lige prøve at give sådan en kort introduktion af, hvem er du, og hvad laver du i dag? Jo, jeg kan prøve. Ja. Jeg er 50. Jeg har rundet et skarpt hjørne her i sommer. Jeg er nu, hvis vi siger træls om lidt, så må I bære over med os, fordi jeg er, som du også er, fra det jyske, og jeg er opvokset i Aarhus, hvor jeg læste økonomi, og da jeg var færdig på Aarhus Universitet, så tog jeg firtoget, som man sagde dengang, til København, og startede min professionelle karriere hos McKinsey. Så har jeg været konsulent i rigtig mange år, indtil jeg begav mig ud i virkeligheden og fik job i Nykredit, hvor jeg sad i kapitalforvaltningsbenet. Jeg kan lige vende tilbage til, hvordan det skete, men det er sådan klassisk, at når man har været konsulent, så kan en vej ud i virkeligheden være via en kunde, og Nykredit havde været kunde for mig. Der var jeg så en årrække, kom jeg til Totalkredit, og i dag sidder jeg så i PFA, hvor jeg sidder som koncerndirektør med kunder og sundhed. Ja. Og derhjemme har jeg 2 lækre teenagepiger, eller rettere sagt en tilbage, fordi i går flyttede min store datter Anne-Sophie hjemmefra. Ja. Og det stod vi lige og snakkede om, at det er et helt podcast værdigt. Det er faktisk både et stolt og vemodigt øjeblik. Så det har faktisk været en lille smule sorgfuldt, men også et stolt. Så hvis det bliver lidt emotionelt i dag, så ved vi hvorfor. Tak til Anne-Sophie. Og så har jeg Emilie på 16, som jeg bor med. Hun er hos mig hver anden uge, og vi bor inde i København K. Okay. Så du er gået fra at være aarhusianer til nu er du københavner? Total københavner. Fedt. Så har jeg en sød kæreste, der hedder Jan, der bor ude i Søborg. Okay, og jeg kender jo kun Søborg fra ismejeriet, og de laver ret god is. Så mere end det kender jeg ikke rigtigt til Søborg. Men det skal ikke handle om det. Du sprang lige lidt over en af de steder, du har været. Altså Deloitte, der har du også været i nogle år som konsulent også, ikke? Og det var jo der, du mødte Darius, og var kollega med ham også nogle år derude. Men kan du prøve at fortælle lidt omkring din rejse? Fordi du har været ved nogle spændende virksomheder, McKinsey, Deloitte, Nykredit, Totalkredit, og så ved PFA nu. Hvad har været så nogle af de spændende ting, du har oplevet på den her rejse fra at gå fra at være konsulent til leder? Og hvornår var det egentlig, du indtrådte dit første lederjob? Jamen, der er jo rigtig mange overvejelser, som bagefter kan se her i retrospekt enormt velovervejet ud. Og noget af det er jo også tilfældigheder. Men hvis jeg nu starter med mit valg om som færdiguddannet kantekone, altså økonom fra Aarhus Universitet, så det at vælge konsulentvejen var helt ærligt et ikke-valg. Fordi der var så mange industrier og så mange faglige emner, jeg synes kunne være spændende. Så jeg havde faktisk rigtig svært ved at vælge industri. Det eneste, jeg dengang vidste med sikkerhed, det var, at jeg skulle i hvert fald ikke i finans. Og det kan vi jo så vende tilbage til, hvordan jeg så endte der. Ja. Men man kan jo ændre mening. Men så det at komme ud i konsulentverdenen for mig var også en mulighed for at stifte bekendtskab med mange forskellige fagområder og industrier. Og der er ingen tvivl om, at McKinsey Deloitte har været en super lærerig arbejdsplads og nogle lærerige år i mit professionelle virke. Ja, og man får jo også lidt, nu vil jeg sige hår på brystet normalt, men man får jo, hvad kan man ellers sige i forhold til hår på brystet? Men man får nogle, god erfaring og robusthed. God erfaring og robusthed ved at arbejde i konsulentbranchen, fordi man jo arbejder så mange timer. Var der noget af det, der gjorde, at du tænkte, nu vil jeg gerne over i det, du tidligere kaldte den virkelige verden? Har det noget at gøre med i forhold til, hvor meget man arbejder også, eller var det mere, fordi du egentlig også gerne vil se, hvad der foregår på den anden side af bordet?
Jeg vil sige, at arbejdstid var ikke en del af beslutningen omkring at gå fra konsulentverdenen ud i det, jeg kalder virkeligheden, eller ud i industrien. Altså, det handlede i virkeligheden om, at jeg var jo så 11 år managementkonsulent og rådgav forskellige virksomheder, og på ret højt ledelsesniveau. Det er jo det, der er fedt, når man er nyuddannet. Jeg var 24 på det tidspunkt. Man kommer ind på ret højt beslutningstagerniveau ude i store danske virksomheder, og får lov til at være med til at lave analyser, der understøtter strategiske beslutninger. Men du er altid hende eller ham, der laver beslutningsoplægget og analyserne, men det er ikke dig, der træffer beslutningen. Så jeg har nogle gange siddet og rystet lidt på hovedet og hævet mig selv i håret og tænkt, hvorfor fulgte de nu ikke de der fine PowerPoint-analyser, vi havde lavet? Så jeg havde en lyst til at komme ud og eje beslutningen, men også at føre det til dørs. Fordi i virkeligheden, hver gang jeg havde været på en virksomhed og lavet analyser, så var det typisk over lidt længere tid, og så blev jeg engageret og dedikeret til den pågældende virksomhed og arbejdsplads, men bliver så på et eller andet tidspunkt jo for dyr at have hængende, og så kommer man videre i systemet for nogle nye kunder. Så jeg savnede i virkeligheden at være med de her små skibe, man sætter i søen. Altså føre det til dørs. Og også ledelsesmæssigt. Ja. Og det kan vi vende tilbage til, men når du er leder i konsulentverdenen, så er du leder af et projekt i 6 måneder, 12 måneder, og så er de kollegaer, du har der, alt andet lige videre til et nyt projekt og en ny projektleder. Så der var sådan noget diskontinuitet, som jeg synes var lidt utilfredsstillende, og det gjorde mig en lille smule rodløs faktisk. Så jeg havde lyst til noget kontinuitet i mit arbejde, og også i min mulighed for at lede andre mennesker. Ja, og alligevel så var det jo 11 år i konsulentbranchen. Så hvorfor gik der så lang tid, før du så kom over i den virkelige verden, eller ud i industrien? Jamen, fordi det var 11 super fede år, hvor jeg fik lov at prøve kræfter med mange forskellige industrier. Og til sidst specialiserede jeg mig i at rådgive forskellige finansielle virksomheder. Og det er jo så det, der har gjort det i dag, er i finans, sådan fuldtid. Men i virkeligheden, nu ude på gangen før talte vi om det at få børn og drive karriere osv. Altså at være konsulent og have børn er faktisk smart i den forstand, at hvis du har et linjeansvar, hvor du har et ledelsesansvar for en afdeling, så er det svært at være væk, og der kommer typisk en vikar i dit sted. Når du er konsulent og er væk, så er det jo ligesom at være på et andet projekt i en periode og komme tilbage. Så jeg tror faktisk i retrospekt, at det egentlig har været smart at få mine 2 børn, mens jeg var projektleder. Ja. Fordi det har givet mig noget fleksibilitet, og jeg har aldrig oplevet, at det for eksempel at være på barsel har været en hæmsko for min karriere, og for de muligheder, som Deloitte tilbød mig dengang. Så var det så ved Deloitte, du kom ind og blev leder for første gang, eller nåede du det i McKinsey, inden du tog til Deloitte? Det var i Deloitte, der fik mit første lederjob. Ja. Og man er jo projektleder, og at den vej leder for nogen, der er lidt yngre i hierarkiet, end du selv er. Men i Deloitte blev jeg faktisk i en ung alder, jeg var helt nybagt mor, så jeg har været i 30'erne, helt i starten af 30'erne. Der blev jeg tilbudt et ansvar for en afdeling, altså vi kaldte det strategiservice line dengang. Og vi havde sådan forskellige fagenheder, som konsulentbenet var delt op i. Og der fik jeg den ret gode mulighed at blive leder for et team der. Ja. Og det var mit første lederjob, og det var sådan det tætteste, du kommer på ægte ledelse i konsulentverdenen. Og var det noget, du sådan havde gået efter, at du gerne vil være leder, eller var det noget, der ligesom kom, og så greb du den mulighed? Eller har du altid tænkt, jeg vil gerne være leder? Jamen, det var en mulighed, der kom, som jeg var modig at gribe. Det er ikke noget, jeg har gået bevidst efter. Men når det så er sagt, og jeg kigger tilbage, så er jeg ældst af 3 søstre. Jeg har været playmaker, altså den, der spilfordeler på håndboldbanen. Jeg har været anfører. Så jeg er nok sådan som type en, der hvor det falder mig naturligt at tage ansvar. Og dermed er det også naturligt at vælge ledervejen. Ja. Spillede du håndbold på sådan et højt niveau, eller var det mere sådan... Mellemhøjt. Vi var mesterrække, hed det dengang i Rigskov, hvor jeg voksede op. Okay. Jeg tror bare, jeg var gennemsnitlig god, men det var en fed tid, og jeg har tilbragt rigtig, rigtig mange timer i Bellevuehallen. Og spist hapstocks og filuris. Dengang de kostede 3 kroner. Ja, det vil være noget tid siden så. Men det er også en af de ting, jeg synes, der er interessant, det her med, hvad kan man få ud af ledelse fra sporten ind i erhvervslivet? Er der nogle af de egenskaber, som du har opbygget der i sportens verden, du tænker, at de har faktisk været gode at kunne bruge i corporate world? Er der noget? Helt sikkert. Ja. Men det er jo noget, jeg først sådan er blevet bevidst om, faktisk over de sidste 10 år måske i virkeligheden, at altså håndbold er jo en holdsport. Og i virkeligheden er det ret definerende for nogle af de værdier, jeg bærer med mig i mit lederskab, og som jeg vægter endnu højere nu end for, hvad er det snart,
20 år siden, jeg blev leder første gang. Og det tror jeg helt sikkert er taget med fra håndboldbanen, hvor man jo også spiller forskellige pladser og har forskellige roller på et hold. Men at det er summen af det, man kan sammen på banen, der udgør en succes eller en fiasko. Ja, okay. Og så det var så der ved Deloitte, du fik din første sådan lederrolle. Nu er det jo en konsulentbranche, så er det på samme måde, når man er leder ude i en industri, det her med, at de er dine direct reports, eller er det mere i forhold til projektet, som du er leder for dem? Jamen, du er stadigvæk projektleder, når du har sådan et linjeansvar. Så det er i projektledelsen, du er sådan mere traditionel leder og skal arbejde med at udvikle dine medarbejdere og sætte en retning. Men strategilederrollen handlede faktisk om at sætte den strategiske retning for strategifagligheden i Deloitte og være med til at ansætte. Altså både ansætte og afskede, hvis det var nødvendigt. Og være med sådan lidt mere på ledelsesniveau ind i Deloitte. Ja. Og det, der var ret stort af Deloitte dengang, var, at jeg var faktisk den eneste på det tidspunkt, der ikke var partner og havde den rolle. Okay. Jeg har vel været manager eller senior manager. Der var så et setup, hvor en indehavepartner bakkede mig op og var min ekstra støtte. Men det var faktisk det var jo et udtryk for, at de troede på mit potentiale og ligesom bakkede mig op i at have den rolle. Så det var ret fedt, og det var en god mulighed for at prøve kræfter med ledelse, men jo så nok også det, der fristede mig til at søge uden for konsulentverdenen på et tidspunkt. Ja, så du blev lidt bidt af det? Ja. Hvad var sådan de tanker, der gik igennem hovedet på dig, da du skulle for første gang ind og lige pludselig at være leder? Nu ved jeg godt, det er ved at være nogle år tilbage, men kan du huske tilbage til, hvad tænkte du, da du lige pludselig skulle sidde i en rolle, hvor du havde ansvar for andre mennesker? Jamen, det står ikke sådan, for at være helt ærlig, super klart lige den del af det, men der er så meget ansvar. Det er jo også noget med at være med til at bemande projekterne, som jo i sidste ende er økonomien for Deloitte, ikke? At man får bemandet projekterne. Men jeg tror, det der fyldte dengang, var jeg jo forholdsvis ung, og havde jo indtil for nylig været peer og kollega med mine jævnaldrende og mine kollegaer, og lige pludselig så fik jeg både noget viden og en rolle, der gjorde, at der var nogle begrænsninger for, hvad jeg kunne socialt også på en arbejdsplads. Ja. Og det vil jeg sige, det skal man bare være meget opmærksom på, når du vokser op i graderne i en organisation, hvor du også har været kollega. Så der var lige pludselig noget viden, jeg ikke kunne dele med andre, og på den måde, det er nok også derfor, man siger, at det kan være lidt ensomt i lederrollen, ikke? For der var nogle ting, jeg ikke kunne dele, og der var nogle af de her kollegaer, der også var mine venner og veninder, hvor det sætter nogle begrænsninger. Ja. Så er du en del af et lederkollegie, hvor du i højere grad kan dele nogle ting, ikke? Men det gør sig også gældende i min rolle i dag, at der er nogle ting på det sociale, hvor et konsulentfirma er også meget det sociale. Og det bliver der mindre af jo, altså når du får en lederrolle. Ja, det var sjovt, det snakker jo også om med Darius, det her med, at det er ensomt på toppen. Det er jo lidt en kliché, men det er noget omkring det her med, som du siger, men så lige pludselig, så kan man ikke dele noget med dem, som man måske var peers med, og måske endda venner med tidligere. Ja. Så bliver der lige pludselig sådan et... Det skulle jeg lige øve mig lidt i. Især fordi, at når du er sådan en ung virksomhed, altså når du er så mange unge, som man typisk er i konsulentdelen, så tilbragte jeg ret mange af mine fritidstimer også med mine kollegaer, og der var nogle begrænsninger der. Ja. Men jeg vil sige, jeg synes ikke i dag, og heller ikke undervejs, at det har været ensomt. Men jeg har gjort mig meget umage for at få den sparring fra andre, end måske mine direkte kollegaer. Altså så i dag bruger jeg meget netværk sådan, fra andre organisationer og med andre, der er også på et ledelsesniveau eller mit eget, som jeg kan spare med, men som ikke er i min egen organisation. Ja, og det er jo egentlig også et af de spørgsmål, jeg måske havde lidt for senere, men vi kan godt dykke lidt ned i det nu. Hvem går du til for inspiration? Fordi du er topleder, du har jo selvfølgelig dine ledere i PFA, men hvad gør du ud over det for at få inspiration, eller nogen vil måske kalde det sådan en mentor? Er der nogen, der sådan er mentor for dig derude, eller er det mere sådan et netværk af ligesindede, som også måske har noget samme niveau karrieremæssigt som dig? Jeg tror lidt af det hele. Og i virkeligheden så har jeg både venner og veninder, som også er kommet langt i dansk erhvervsliv, og det er selvfølgelig et sted at hente sparring, men i virkeligheden har jeg sat en ære i, og nu er jeg i den finansielle industri, jeg har været det siden 2010, og det er der masser af fede ting at sige omkring, men jeg er ret optaget af at blive ved med at hente inspiration fra andre industrier. Så jeg er med i et par netværk, som jeg nøje har udvalgt, fordi det kræver mig at bruge noget tid, og noget af det, der kendetegner de netværk, er, at det er fra andre industrier. Så det der med at lytte på andres problemstillinger, det kan også være NGO-verdenen, som jo virkelig er anderledes end den, jeg selv er en del af. Og så er det andre i corporate verden, både internationalt og i Danmark. Og det har givet mig noget. Og så vil jeg så sige, tror jeg også, det er vigtigt at bevare sådan kontakten til virkeligheden ved at eksempelvis have et netværk af venner og veninder, som laver noget andet, end jeg selv gør.
Og nogle gange er det deres spørgsmål, og deres sådan undren eller refleksioner, som lærer mig noget i forhold til mit job. Ja, spændende. Og hvad er så din main source of inspiration? Altså følger du nogen, som du tænker, de er mega spændende, dem kan jeg lære rigtig meget af, eller læser du bøger, eller er det bare i takt med dit arbejde og dine netværksmøder osv., som du får inspiration fra mest? Jeg tror, det er lidt af det hele. Altså, jeg vil ønske, at jeg brugte mere tid på at læse sådan fagligt, men jeg prøver faktisk at bruge min læsetid, når jeg har det i min vindueskarm, på skønlitteratur. Ja. Fordi jeg synes, at jeg prøver at få læst avisen og følge med i, hvad der foregår ude i verden hver dag. Men i virkeligheden, så kan man jo også hente inspiration fra skønlitteraturens verden, og det der med at også lade sig rive med i, er en god bog. Og jeg har, især da mine børn var små, så har det meget været på ferierne og på lange flyture, at jeg fik læst skønlitteratur. Nu prøver jeg at benytte mig af, at der nogle gange er nogle teenager, der er ude at drikke øl eller drinks, og derfor en rolig stund, og så sidde og få læst en skønlitterær bog. Ja, og det tror jeg faktisk, du er ret i, det der med, at man lige kan koble af en gang imellem. Jeg var jo også, taler lidt om min opvækst, jeg var jo lidt en rod i mine unge dage, og lidt en hård dreng. Nå, det fik du ikke sagt. Ja, det fik jeg ikke helt sagt i detaljer. Frem. Den kan vi tage efter. Det har været meget åben omkring os, og holdt en masse foredrag om og sådan noget. Men en af de ting, som jeg faktisk fandt ro i, det var, jeg blev smidt ud i 4 folkeskoler i mine unge dage. Det er noget af en statistik, det der. Ja, det var, jeg var lidt på afvej. Jeg har ikke engang været sendt uden for døren, så det er sådan lidt en anden verden. Jeg plejede jo at sidde alle frikvarter på skoleinspektørens kontor. Og på den ene skole, jeg gik på, der havde vi frikvarter, der var 1 time og et kvarter. Det er måske ikke den bedste måde at afstraffe på i dag, men jeg sad jo bare sådan her kukkelude. 1 time og et kvarter hver dag i flere måneder. Det kan man så snakke om, hvor godt det er. Effektfuldt. Ja, nu er jeg her i dag, så måske har det virket lidt. Men det, jeg elskede at fordybe mig, det var faktisk Harry Potter-bøgerne. Mm. Og det er jo ikke, det er måske ikke noget, man gik og pralede med dengang, når man var sådan lidt en rod. Men det der med, at man lige får sådan et afbræk for noget, som egentlig ikke har noget at gøre med faglitteratur eller noget vigtigt, men det der med, at man bare kan fordybe sig i noget og lige blive revet med af noget eventyr, det synes jeg også var helt fantastisk. Jeg elsker også tegnefilm med min halvstore piger jo. Altså, det kan noget tegnefilm. Der er også noget med nogle karakterer og nogle universer, der er ret fantastisk. Ja, og jeg prøver at få min søn til at se Harry Potter-film, men han gider ikke. Han nægter. Jeg siger, det er de bedste film i hele verden. Det gider han ikke. Så det kommer. Det kommer. Alright. Men så efter Deloitte, så var du så i Nykredit. Ja. Det var der, hvor man måske begyndte, hvor du kom ind i nogle ret høje stillinger, ikke? Hvad skete der? Så du kom ind i Nykredit som hvad til at starte med? Jamen, jeg kom ind i kapitalforvaltningsbenet. Faktisk, altså den historie også i dag, når man kigger tilbage, meget sjov, fordi jeg arbejdede for det, der blev min chef efterfølgende, men hvor han var min kunde, og jeg var projektleder på der var kommet nye regler på pensionsområdet, og Nykredit skulle lave sit eget livrenteprodukt. Og der havde de så hidkaldt Deloitte, og jeg var så projektleder, hvor vi skulle være med til, på tværs af kapitalforvaltning og IT-organisationen i Nykredit, lave et livrenteprodukt, som Nykredit skulle bruge ud mod sine kunder. Og der fik jeg jo mulighed for at lære Nykredit-organisationen lidt at kende indenfra, og Lars Bo Bertram, der min daværende kunde og senere chef, og forstå lidt omkring organisationen. Og da jeg så et halvt års tid efter besluttede mig for, at jeg ikke skulle være partner i Deloitte. Det er jo sådan nirvana, når man er konsulent, så skal man være indehavepartner eller først partner. Ja. Og da det begyndte at være inden for rækkevidde, så triggede det et eller andet hos mig i forhold til at sige, jeg skulle måske lige ud i virkeligheden først, og så kunne jeg altid vende tilbage. Og det har jeg jo så valgt ikke at gøre, men der var det så oplagt at kigge sig lidt omkring, hvad skulle være til stede, hvilke værdier skulle virksomheden have, hvilke fagområder synes jeg var spændende. Og der blev Nykredit ligesom ved med at dukke op i mine tanker, og så rakte jeg ud til Lars, og så fandt han et job til mig i sin lederorganisation i kapitalforvaltningsdelen. Og der blev du så underdirektør? Ja, det var den direkte titel derude. Jeg havde ansvaret for middle office, vil du kalde det i dag, så jeg sad med dengang IT, økonomi, kunderapporter, men også den interne sådan, konsulentfunktion. Så det var noget af det, kendte jeg, altså strategi arbejdede med for kapitalforvaltningsbenet, men havde også nogle nye områder, som jeg ikke rigtig kendte til. Ja. Og der må jeg sige, noget af det, der var mest tankevækkende anderledes i at være leder i industrien, virkeligheden, og konsulent, det er, at altså, der var jo mange forskellige mennesker. Så der var en anden forskellighed. Altså, konsulentverden er forholdsvis, det er alt andet lige relativt unge medarbejdere og kollegaer, og du har en vis faglighed. Rigtig mange kommer jo fra en universitet eller handelshøjskole baggrund. Her var det alt muligt blandet. Der var også nogle
65, og jeg var nogen af 30, ikke? Altså, det var en helt anden, et udpluk af forskellige medarbejdere, og det kræver noget andet i ledelse. Og der foregik decideret mobning i en af afdelingerne, hvor jeg skulle ind og være ret sådan tydelig i, hvad jeg forventede af sådan adfærd. Hvad var det sværeste, så da du kom ind i den stilling der, og lige pludselig havde mange forskellige typer af medarbejdere, og det er også måske noget, vi kommer ind på scenen med sådan diversitet og sådan noget, men som du siger, der var jo kæmpe forskel i forhold til de typiske medarbejdere, der er i konsulentverdenen. Så hvad var det sværeste der? Jamen, jeg husker faktisk, fordi jeg havde ikke været der ret lang tid, da det går op for mig, at jeg blev nødt til at skifte på en central plads, altså i det team, der refererede til mig. Og når man er konsulent, så kan man lynhurtigt få 2 sådan stempler på sig, altså inden folk ved, hvad man står for. Det ene er, at man laver powerpoints, der ikke har noget indhold, ikke noget content, og det andet er, at man er en hård nyser, der bare skærer omkostninger og er meget konsekvent. Og derfor var det svært, og jeg fandt ud af ret hurtigt, at jeg blev nødt til at skifte på en post, men jeg var også bekymret for, om jeg ville skabe usikkerhed og utryghed i organisationen, fordi jeg så ville jo være lige efter bogen en konsulent, der kommer ind og skærer hoveder, eller bytter rundt. Men i retrospekt, så var det helt rigtige at gøre, men jeg kan faktisk huske, at det var svært. Ja. Og det er jo det, ledelse også kræver nogle gange at tage beslutninger om at skifte på pladser, men det gjorde ondt i maven, og der skulle jeg virkelig stå fast ved mig selv i det. Ja, det kan jeg godt huske. Jeg har selv også, nu har jeg nok ikke afskedet lige så mange, som du måske har gennem min tid. Det er ikke noget påskønt på den måde. Nej, men det har jeg desværre også været nødt til i nogle situationer, og det er jo ikke rart. Altså jeg kan huske, da jeg skulle fyre den pågældende medarbejder, det var en mandag eller tirsdag, og jeg gik jo hele weekenden og tænkte over det, fordi jeg tænker jo, at det vil ændre hele hans liv og alle mulige ting, og han var jo ung og så videre. Men nu kan jeg også godt se, at han har fået et andet superfint job og klarer sig rigtig godt, og det var måske det bedste for ham, men det var virkelig svært. Hvad går der igennem tankerne på dig, når du ved, at nu kommer det her, og det er virkelig, det er jo ubehageligt, men hvordan overkommer man det? Jamen, jeg vil sige, den dag, at man er upåvirket af at skulle afskede et andet menneske, så tror jeg, man er et virkelig dårligt sted som menneske. Så det tror jeg, og håber jeg til evig tid, hvis det er ubehageligt. Ja. Men jeg vil så sige, at det er, altså når man først har set behovet for at skifte, og ofte er det jo, det kan være nogle kompetencer, der skal være anderledes, det kan være en personlighed, der ikke passer ind i et team, og i virkeligheden er min egen erfaring at få det gjort. Fordi det skaber så mange dårlige dynamikker, hvis der er noget, der ikke fungerer. Og ofte har jeg bagefter, så har jeg sådan oplevet, især hvor jeg har været ny og måtte gøre det ret tidligt i en rolle, at så bagefter organisationen under næsten lettet op, ikke? Fordi nogle gange er der jo en berøringsangst omkring at få gjort det rigtigt. Ja. Så jeg tror i virkeligheden, det der med, når man først har set behovet, så hold ved det, og så få det gjort. Fordi det bliver bare værre, at man trækker det. Så det er bare mere at rive plasteret af? Ja, lidt. Ja. Og så gør det ordentligt. Og det er egentlig min egen erfaring. Jeg har god kontakt stadigvæk faktisk til alle dem, jeg gennem tiden har måttet sige farvel til, fordi de finder typisk en ny god vej. Og så længe man gør det ordentligt, og kommer også med en begrundelse for, hvorfor det er typisk er det nogle andre kompetencer, der skal til. Og der har jeg i hvert fald kun oplevet, at en vis faktisk sådan forståelse omkring det, jeg skulle gøre det. Og jeg har faktisk i Totalkredit, det vil nogle af mine kolleger kunne bevidne, der har faktisk haft tårne trille ned af kinderne, da jeg skulle fortælle det, fordi det var en, som for mig havde været en vigtig og meget, meget nær kollega, men hvor jeg blev nødt til at skifte på posten. Ja. Og 2 dage senere holdt han en afskedstale, hvor han sagde tak og sagde, at vi skulle ikke have ondt af ham, fordi i virkeligheden havde han overvejet flere år, om han skulle lave noget andet, og nu, det var det rigtige for Totalkredit og også for ham. Ja. Det synes jeg var et kæmpe skulderklap, også sådan lidt, du ved, sådan. Men det gjorde ikke selve beslutningen sværere, vel? Nej, og hvad med selve... Men han er godt videre i dag. Men hvad med selve oplevelsen? Så nu skal vi jo ikke grave så meget ned i det, sådan, i forhold til detaljer og så videre, men når du så skulle sidde over for en, som jo faktisk i bund og grund, du godt kan lide personen, men personen måske bare ikke er den rette til stillingen. Den her samtale her, det må være svært. Den skal være meget kort. Og det er jo det, som alle omkring dig, altså typisk så bruger jeg dygtige HR-kollegaer til at hjælpe, fordi man bliver jo bad guy, og den, du siger op, har i virkeligheden ikke lyst til at tale med dig. Mm. Så jeg gør det typisk sådan et samspil med HR, så de også fortæller om rammerne og vilkårene, altså de mere sådan kontraktuelle rammer, og så er det noget med at gøre det kort, ikke? Fordi helt psykologisk, fra du først får besked om, du ikke skal være der mere, så lytter du ikke. Altså, så det er noget med det er sporten kort, det er ikke noget med at trække det i langdrag. Nej. Og i virkeligheden, altså kan jeg næsten ikke huske de der samtaler. Jeg kan huske følelsen, men ikke selve samtalen. Andet end jeg gør det kort. Ja, det kan jeg godt både relatere til at forestille mig. Men efter Nykredit, så var du så i Totalkredit, hvor du jo også nåede op på toppladsen. Mm. Hvad skete der fra Nykredit til Totalkredit?
Jamen, Nykredit ejer jo Totalkredit, så det var i virkeligheden et skifte inden for den store koncern, ikke? Og jeg var 4 år i kapitalforvaltning, og jeg savnede kundekontakten, og jeg savnede det at skabe toplinje og bundlinje, fordi jeg var i virkeligheden et kostcenter, forstået sådan, at jeg lavede alt muligt sådan ind imellem maskineriet, men det var ikke mig, der var ude og hente nye kunder, eller sørge for, at vi fik noget omsætning ind. Og det savnede jeg fra min konsulenttid, som jo i virkeligheden også er at være sælger. Det må man ikke glemme. Altså, og jo mere senior man er i konsulent, jo mere handler det om salg. Så jeg savnede faktisk den del af det. Og så kunne jeg se dengang, at Totalkredit kunne et eller andet særligt. Det var lidt på det tidspunkt en enhed, en særlig enhed i det store Nykredit. Og der var nogle paralleller til noget håndbold. Og ikke kun fordi Totalkredit på den daværende tidspunkt havde herrelandsholdssponsoratet. Jeg kunne rigtig godt lide Troels, der var direktør for det område. Så der opstod mulighed i forbindelse med en større omorganisering. Og så kom jeg med på det, der var Troels Bülows lederhold dengang, og havde egentlig et ret lille område. Det var sådan lidt at tage et bunkejump. Det har jeg aldrig prøvet, men der var sådan en vis sikkerhed, men stadigvæk føles det lidt i maven, fordi hvad var det lige, jeg havde sagt ja til? Men jeg synes, at Totalkredit kunne noget helt særligt. Det kunne du også se i dag, det er jo en kæmpestor realkreditspiller, men jeg havde lyst til at bidrage ind i den del af Nykredit-organisationen. Og jeg endte så med at være der i 7 år, og de sidste 3 år som øverste direktør, og jeg havde også en årrække. Jeg havde været der et lille års tid, da jeg kom ind i direktionen. Ja. Og det var en spændende oplæring. Troels havde været i Totalkredit altid. Altså på daværende tidspunkt, tror jeg, at Totalkredit havde sådan 7-28 år på bagen, og han havde været med på hele rejsen. Så jeg kom i bund og grund i en form for mesterlærer ved siden af ham, i forhold til at lære, at altså en ting var sådan det strengt faglige, men det handlede rigtig meget om professionelle relationer til en stor række pengeinstitutter, der distribuerer produkter rundt omkring i hele landet. Okay. Så det var en lærerig tid. Ja, og så kom du så derfra, det var så der, du så kom til PFA. Ja. Og der har du været i 4 år? 3 år, nu lidt mere end 3 år. Lidt mere end 3 år, ja. Så der sidder du så som, ja, det er godt. Og der sidder du så som koncerndirektør for, hvad var det for sundhed? Kunder og sundhed. Kunder og sundhed. Ja. Det er hele det kommercielle område. Jeg synes jo, det er den fantastiske titel, at sundhedsområdet også er kommet under mine vinger. Ja. Men i virkeligheden er det salg, så det er al relationspleje med eksisterende kunder, men også ud og forhåbentlig få nye store firmaordninger ombord i PFA. Så det er salg. Apropos det, der motiverede mig i sin tid til at gå fra kapitalforvaltning til Totalkredit. Men som noget rimelig nyt har jeg så også sundhed under mine vinger. Fordi der er sket den udvikling i pensionsbranchen, at det handler selvfølgelig om økonomisk tryghed til, når vi to en dag ikke skal arbejde længere og skal være pensionister og hygge os med alt, hvad det indebærer, så skal man sørge for at have økonomi til det. Og man kan sige, det er jo i hvert fald et område, der bliver diskuteret rigtig meget i øjeblikket i pressen. Men sundhed, altså forsikringer, sundhedsforsikringer og tab af erhvervsevne, altså hvis du og jeg ikke er i stand til at passe vores arbejde, den del af det fylder mere og mere også rent kommercielt, når vi skal vinde nye aftaler. Og derfor besluttede vi sidste år at lægge sundhedsområdet ind under det kommercielle område, og det har jeg så været ansvarlig for siden september. Og må bare sige, at finans er jo tal og for mange mennesker lidt abstrakt, men sundhedsområdet, det er noget, vi alle sammen kan forholde os til, hvor vi gør en forskel, sådan helt menneskeligt. Spændende. Og hvor stor er din nuværende organisation, så, som du er leder for? Det har jeg faktisk ikke fuldstændig tal på. Omkring 500 mand, sådan noget. Så det er en ret stor del af PFA. Ikke? Ja. Så jeg har både det, der er firmarettet, og så, altså mod virksomhedskunderne. Man kommer typisk ind i PFA via en firmaordning, og så har vi også nogle rigtig dygtige kollegaer, der sidder og rådgiver dig og mig som privatkunde, altså som enkelt individ på en aftale, og hjælper med at finde ud af, har du sparet nok op, har du sparet for meget op, forsikret, så det passer med dine behov, har du fået skrevet din hustru på som begunstiget, alle de her ting, det har vi også under mine vinger, ikke? Så alt det kundevendte, både på pension og på sundhed. Ja, spændende. Så det er jo en ret stor organisation, som du så er leder for. Og det, som jeg synes er ret spændende personligt, men det jeg også tænker, mange kunne være nysgerrige på, det er, hvad laver sådan en topdirektør? Så hvordan ser sådan en dagligdag ud for en topdirektør i en pensionsforretning? Mine børn, de siger, at jeg har utrolig mange møder. Og det fandt de ud under corona, hvor jeg havde Teams hjemme i stuen, han har sagt. Jamen i virkeligheden handler det jo om, og jeg synes, jeg har faktisk træffet ret mange beslutninger på en dag. Og til sidst bliver det ligesom bare sådan, det er, ikke? Men i virkeligheden er det noget med at være sparringspartner. Jeg har 3 direktører, der refererer til mig. Jesper, der er direktør for vores erhvervsområde, Anders, der er for vores sundhedsområde, og Sara, der er på privatkundebenet. Så i virkeligheden
Og det at have spare med dem omkring nogle af de problemstillinger, de sidder med, det kan være konkrete projekter, hvor jeg er med på et vist detaljeniveau i forhold til at træffe beslutninger. Det kan være arbejde med strategi. Lige nu er vi lige stille ved at varme op til en ny strategiperiode. Det synes jeg jo naturligt fra min fortid er utrolig spændende, men være med til ligesom at finde ud af, hvordan står vi fortsat stærkt i en enorm skærpet konkurrencesituation. Og så vil jeg sige sådan helt lavpraktisk, så er det utrolig mange møder. Ja. Altså, jeg vil sige, at mine børn kom til at kigge mig over skulderen den anden dag på min kalender. Altså, der er meget, altså, mange møder, både med kunder og, og med kollegaer, beslutninger, der skal tages. Og der er jo rigtig meget, altså når det er det kundevendte, så er det jo både kontakt til eksisterende kunder og nye. Så der er meget af min tid, der også bliver brugt eksternt. Ja. Og så er jeg glad for, at du kunne få tid til det her i dag. Selvfølgelig. Så du er meget kundevendt også. Ja. Hvem mødes du så med, og hvordan fungerer det? Altså, jeg går ikke ud fra, at du ringer til Charlotte og siger, nå, men skal du have en ny pension? Det er jo nogle ledere, tænker jeg, som du arbejder tæt med. Hvem er det, og hvordan er dit kundeforhold? Jamen, altså der er jo så faktisk også kunde. Det er vi rigtig glade for. Ja. Så jeg vil sige, det relationelle er jo også noget af min og mine direktionskollegaers ansvar også at have en... Altså, vi har jo hver især et ret stort netværk, også af beslutningstager hos de store danske virksomheder og mellemstore. Men når selve... Altså faktisk, pensionsmarkedet er i stigende grad i udbud. Altså, så er det sådan nogle udbudsprocesser, hvor man ligesom bliver budt op til dans. Enten skal man forsvare en ordning, man allerede har, eller så skal man prøve at gøre sig lidt lækker og lukke nye virksomheder til. Men i den forbindelse er det jo også vigtigt at løbende pleje sine relationer, ikke? Så vi forsøger at have en løbende kontakt til de virksomheder, vi har i vores portefølje, og også nogle af dem, vi håber at kunne få. Og det er også for mig personligt. Men ellers har vi selvfølgelig, vi har kundechefer, vi har et helt netværk af vores kollegaer i erhvervsområdet, som står for det daglige, også mere sådan nede i detaljen med forsikringselementer, og ofte er der jo også nogle ting, der lige sådan skal fikses, hvis der er et eller andet, en medarbejder, der har det særligt svært, eller altså nu stod vi lige og talte diverse krigszoner rundt omkring i verden. Altså, vi gjorde for eksempel det, vi oprettede en hotline, da Rusland-Ukraine, da den konflikt opstod, fordi vi blev opmærksom på, at der sidder nogen ude omkring i danske virksomheder og har det skidt, fordi det er også dit eget tilfælde, man har nogle nære familiemedlemmer, der lige pludselig er i en situation, hvor der er krig, og det kan påvirke dig her i trygge Danmark. Så den slags ting kommer også lige pludselig på mit bord, og så får vi hurtigt oprettet en psykolog-hotline, hvor man kan ringe ind og få sparring, hvis man har brug for det. Det kan være en virksomhed, der oplever en arbejdsulykke, hvor vi har brug for at lave en hurtig tilstedeværelse med en psykolog, krigspsykolog på stedet osv. Så sådan nogle ting opstår også. Ja, så der er mange forskellige spændende ting, lyder det til i dit arbejde. Jeg er ret pjattet med mit arbejde. Ja, det er godt. Det er dejligt at have noget at stå op til, som man faktisk glæder sig til. Ja. Så nu, hvis vi prøver at gå lidt væk nu fra PFA, så lidt mere snak om Camilla, så læste jeg jo en artikel, hvor overskriften er, Camilla Holm går ud af mødet, når børnene ringer. Ja. Så det her med at være topleder og mor på en gang, hvordan fungerer det hos dig? Jeg synes faktisk, det fungerer meget godt. I virkeligheden burde vi have mine 2 tøser siddende her ved siden af. Jeg har så meddelt med, at i dag mellem 12 og 2, der kan jeg ikke gå ud på det her. Det vil være lidt upassende. Ja. Jeg synes i virkeligheden, jeg sagde det der, fordi at nogle gange så ender jeg med at være gået ud. Da de var mindre, så var en bubble tea super vigtigt for dem. Og jeg havde prøvet at forklare dem, de måtte ringe, hvis det var vigtigt. Og så kan man godt stå derude på gangen og tænke, det var faktisk ikke rigtig vigtigt. Men for dem var det jo. Men i virkeligheden er det jo, fordi jeg bruger mange timer på mit arbejde. Men det vigtigste i mit liv, det er mine piger og min kæreste og mine venner. Og de der børn, de kan akut have brug for, at man er der. Og derfor var det vigtigt for mig, at de ved, at de kan komme i kontakt med mig. Og har det været en bekymring for dig, altså fordi du er kvinde og topleder i, hvad kan man sige, i pensionsbranchen, den finansielle branche, som jo er mere mandsdomineret branche, sådan traditionelt i hvert fald. Har det været en bekymring for dig, at jamen, nu ser de anderledes på mig, fordi jeg er kvinde og tager telefonen, når mine børn ringer? Jeg ved ikke, om jeg for 20 år siden, eller der havde jeg jo ikke børn, 19 år siden, ville have været lige så eksplicit omkring det. For det er også noget med at hvile tilpas meget i sin egen rolle til at stå ved, at det er faktisk vigtigt for mig. Jeg ville jo være ked af, hvis mine børn ringede med et eller andet vigtigt, og jeg ikke fik taget telefonen. Og det er jo klart, hvis vi har bestyrelsesmøde og så videre, så kan det være lidt svært, men der kan jeg faktisk også godt finde på at gå ud, hvis jeg ved, der er et eller andet. En gang imellem er der jo noget sådan ret akut, også i privatsfæren. Men det har været vigtigt for mig, at mine piger oplever, at jeg er tilgængelig. Og jeg har mange timer på mit arbejde. Til gengæld
kan de jo mærke på mig, at jeg er glad for mit arbejde, og til gengæld giver det job, jeg har også en frihed og en fleksibilitet til at få prioriteret, hvis der er en, der har brug for, at man tager med til tandlæge eller læge eller noget andet, så har jeg altid haft en vis mulighed for, selvfølgelig sammen med pigernes far, at få det prioriteret, sådan at vi kan være der for dem. Ja, og det er jo super fedt, men det er jo ikke alle, der har den fleksibilitet eller mulighed. Så hvad vil dit råd være til andre kvinder, som også er på vej op ad karrierestigen, virkelig gerne vil gøre det godt, men samtidig også vil balancere det her familieliv? Jeg tror, mit råd er sådan set både til kvinder og mænd, Ja. fordi i virkeligheden er det samme råd. Altså, der er jo ikke noget, der er vigtigere end ens børn. Punktum. Og jeg tror, vi alle sammen, der selv inklusiv, det er vigtigt for mig i hvert fald det er vigtigt for mig at have et arbejde, jeg synes er spændende, og det kræver ofte nogle timer, og det kræver i nogle perioder også, at man er væk til aftenmøder, eller arrangementer, eller overnatning osv. Men det er jo en måde at få signaleret til sine børn, at de er vigtigt. Og så tror jeg bare, for min eget vedkommende, jeg havde læst ret mange af sådan nogle portrætter af især mænd, der gik på pension, og så reflekterede de lidt over ting, de havde fortrudt i deres karriere. Og det var lidt for ofte, jeg fik læst et interview, hvor der var en mand, det var det altså, der havde fortrudt, at han havde tilbragt for lidt tid med sin familie. Jeg har aldrig læst nogen, der fortrød, at de havde tilbragt for meget tid med familien, eller været lidt for god til at holde en forlænget weekend. Så jeg vil prøve at du ved, i hvert fald ikke, jeg vil ikke fortryde, fordi ens børn er der kort, og nu sagde jeg lige før, at Anne-Sophie flyttede hjemmefra. Det er jo, man har dem til låns. Ja. Så det er vigtigt for mig at kunne være der for dem, og jeg er blevet også i stigende grad opmærksom på, altså hvad det betyder at kunne komme hjem og være fælles om en aftensmad, også med sådan nogle halvstore unger, som kan bidrage til, at man står og laver mad i køkkenet osv. Så det er en ret tydelig prioritet for mig. Men der er selvfølgelig situationer i mit job, hvor jeg ikke selv bestemmer over kalenderen, og ting, jeg bliver nødt til at være med til. Ja. Men hvad så med de unge, som er derude, som måske er nye forældre? Det kan både være mænd og kvinder, som er i en situation, hvor de kan blive nødt til at tage telefonen, hvis børnene ringer, eller et eller andet. Er det en samtale, man skal have med sin chef, eller er det mere, lederne, der skal sørge for, at der er en kultur, hvor det er okay, at man gør det? Jeg synes, det er begge dele, fordi det kan jo også være, at der er et eller andet, der kan være sygdom i familien. Det har jeg jo kollegaer, hvor der... Jeg havde faktisk i morges et møde med en, der lige siger, prøv, der er noget med min svigerfar. Hvis telefonen ringer, så går jeg lige ud. Altså, det er faktisk altid god stil at have sagt det på forhånd, fordi så har du ligesom adgang til at gå ud, så ved vi andre, hvad der sker. Det ikke er, fordi der er en, der er blevet sur eller noget andet. Og så tror jeg i virkeligheden, for mit eget vedkommende i hvert fald, at få organiseret dig med det praktiske. Altså, vi har, da børnene var små, så har min mor hjulpet meget. Det var et privilegie, hun flyttede fra Aarhus til København, og har været der meget, og hentet pigerne, og givet dem nogle korte dage i institution. Og så har vi haft nogle super søde unge piger, som også hentede en gang eller to om ugen, som gjorde den der kabale med at få vores kalender til at gå op løsbare, og sådan at børnene havde nogle korte dage fra institution. Så det handler om at organisere sig. Jeg kan skørt nok godt lide at gøre rent, men jeg har i mange år ikke gjort det selv, fordi det er også tid brugt med min familie i stedet for. Ja. Så der er sådan nogle ting, man kan indrette sig lidt praktisk. Der er også rigtig mange, der bruger nemlig. Jeg kan nu godt lide at købe ind, men altså, man kan jo gøre, altså man kan sørge for, at nogle af de der praktiske ting bliver gjort på anden vis. Ja, okay. Så generelt, dit syn på ledelse. Du har jo været leder i rigtig mange år. Hvad er god ledelse for dig? Det er jo meget forskelligt. Og god ledelse er jo også afhængig af, hvem du skal lede. Jeg har både specialister og generalister under mine vinger. Og jeg tror i virkeligheden, at god ledelse at være tydelig, sætte en retning, men også være tydelig om dine ledelsesprincipper. Da jeg var ny direktør i PFA med et nyt team omkring bordet, der delte jeg med dem mine principper for ledelse, eller i bund og grund værdier. Og det handlede meget om, tilbage på håndboldbanen, om team, om for eksempel, at jeg forventede, at de alle sammen var loyale over for hinanden og bakkede hinanden op. Man kan jo tale hinanden ned, eller man kan tale hinanden op. Men jeg forventede også, at man siger det højt, hvis man er uenig. Jeg forventer konstruktivt modspil til mig. Altså, hvis de ikke siger højt, hvis de tænker, at jeg er i gang med at tage en sindssyg beslutning, så bliver det jo ikke den rigtige og den gode løsning for kunderne. Men jeg forventer, når vi så diskuterer noget i et lukket ledelsesrum, at så bakker vi hinanden op uden for lokalet eksempelvis. Så der tror jeg, at det med at være tydelig på, hvad man forventer, og det der med respekt omkring hinanden, er vigtigt. Ja. Og så tror jeg rigtig meget på også at bringe mennesket med ind i ledelse. Fordi i virkeligheden tror jeg, det er nemmere at følge. Altså du følger jo mennesket, før du følger rollen eller lederen. Ikke? Og det er i hvert fald noget, jeg er blevet bedre til med alderen, at give lidt mere af mig selv. Ja, og det leder måske også lidt hen i forhold til mit næste spørgsmål, i forhold til det her med psykologisk tryghed. Det læser jeg mig også lidt frem til, at det er noget, der betyder noget for dig.
Så hvad gør du for at skabe psykologisk tryghed i din egen organisation, altså din egen ledergruppe, men også for, at det spreder sig ned igennem organisationen? Jamen faktisk er det noget, vi er også sådan helt professionelt i forhold til de mange danske virksomheder, som er vores kunder. Altså vi arbejder rigtig meget med trivsel. Vi har 6.500 kunder i PFA, og 20% af det danske virksomhedsmarked. Så vi har faktisk fat i rigtig mange arbejdspladser. Og der er mistrivsel jo desværre i samfundet, det smitter også af ude på arbejdspladserne. Og der er lige præcis psykologisk tryghed et vigtigt tema, og vi har kunnet se, at i rigtig mange situationer er det mangel på psykologisk tryghed, der skaber mistrivsel. Så det starter sådan helt professionelt sådan, ud mod kunderne, og så bliver det selvfølgelig også relevant for min egen måde at bedrive ledelse på. Og der tror jeg, at det her med at få skabt et tillidsfuldt rum, og det kan være svært at sætte ord på præcis hvordan. Vi har sat en flok forskere og etnologer til at undersøge det, antropologer lidt nærmere, og vi fandt frem til, at blandt andet det med også at være som leder, gå først med at indrømme egne fejl og svagheder. Og det kan være utrolig grænseoverskridende. Ja. Men vi har arbejdet med noget, der hedder kernekvadranten, som lyser på både dine solsider og dine skyggesider. Ja. Og det er altid dejligt at tale om alt det, man er god til, men det kan være lidt grænseoverskridende at tale om det, der er skyggesiden. Men det har jeg gjort, for eksempel med både med mine koncerndirektionskollegaer, men også med mit eget direktørteam. Ja. Så det bliver legitimt også at sige højt, hvad det er, man synes er svært. Ja, og der så jeg jo faktisk en video med dig, tror jeg, på YouTube, hvor du står med... Dame. Ja, og du har den her med entusiasme, som måske godt kan virke lidt for meget for nogen. Ja. Hvor ser du, at du har nogle udfordringer som leder? Fordi nu er du jo topleder, og du har haft en super fed karriere. Men hvor er det, hvis du vil dele det, du selv måske føler, at du har nogle udfordringer, som du godt kan blive bedre til, eller i hvert fald skulle være mere opmærksom på? Jamen det er præcis det her med, at jeg er meget entusiastisk og har meget højt niveau af drive og energi, men det kan godt virke overvældende. Og især hvis nu er jeg også meget udadvendt. Jeg har jo kollegaer, der ikke er udadvendt på samme måde, og jeg respekterer dem dybt for det, de bringer ind, også i kraft af deres forskellighed på den front. Men det der med at anerkende, at det ikke altid er smart at buller dig ud af med sin entusiasme og jeg kan også være meget direkte. Så i virkeligheden, og jeg er ikke altid lige god til det, så prøver jeg at dosere mig selv noget mere, og prøve ligesom at vurdere, ikke? Altså, er man en ligefrem meget kontant type, eller skal det sådan måske pakkes lidt mere ind? Ja, men man vil jo også gerne være autentisk. Ja. Så hvordan balancerer man med, at måske vil du gerne vise mere entusiasme, men du ved, at den her person måske er lidt mere introvert? Ja, men nogle gange kan det jo også være noget af det, man bringer ind til bordet, det er, at man altså det der energi og entusiasme, altså det er i hvert fald det feedback, jeg får, at det giver jo begejstring, det kan smitte. Men i virkeligheden, jo mere seniorrolle jeg har fået, jo vigtigere er det at ikke fylde for meget i rummet. I virkeligheden er det jo, nu har jeg sat et mega godt og stærkt team i det kommercielle område i PFA. De skal have lov at udfolde deres talenter og deres kompetencer. Og hvis jeg begynder at give min mening til kende, for eksempel, hvis vi diskuterer en problemstilling, så har du jo lynhurtigt lukket diskussionen, hvis du kommer, som den øverste chef, kommer for tidligt på banen. Ja. Så det er sådan helt lavpraktisk noget, jeg øver mig i at holde min mund. Det er lead or speak last. Præcis, eller sådan. Ja. Præcis. Og det vil jeg sige, det er jo noget, der bliver vigtigere og vigtigere, jo mere seniorrolle man har i ledelseslokalet. Ja. Og så er jeg ikke så bange i dag for at indrømme, hvad jeg synes er svært, som jeg måske var, da jeg var i 30'erne. Mm. Og der er mange ting, jeg synes er svært. så hvad føler du er det vigtigste for en leder? Jamen, man skal jo udvikle forretningen, og man skal sikre nogle stærke finansielle resultater for en virksomhed, og vise vejen, og også lidt længere ud end bare i morgen. Men og dermed udvikle forretning. Men det er også dit ansvar at udvikle menneskene. Og det har jeg altid... Det er jo født ind i som konsulent, fordi der bliver du altså i øvrigt feedbacket både forfra og bagfra til alle projekter. Det er en sådan meget feedback-kultur. Men det gode ved det er, at det udvikler dig. Og det har jeg taget med mig ind i de jobs, jeg efterfølgende har haft, at jeg ser det som mit ansvar, sammen med den enkelte medarbejder, at vi udvikler ham eller hende i den retning, han eller hun har lyst til. Og oftest kan det være i den organisation, vi er i, men nogle gange bliver man også nødt til at lade talentet gå. Og der sætter jeg en ære i at have så tillidsfuld en relation til mine direktører, at de faktisk også kan tale med mig om, hvis de eventuelt er blevet tilbudt noget uden for eksempel PFA's vægge. Og det er det ultimative tillid, hvis man kan have den dialog med sine kollegaer. Ja, medmindre de bruger det til at sige, nu skal jeg... Mere løn. Og det har de ikke gjort endnu. Lad det ikke være en opfordring. Jeg håber ikke, de lytter med her. Så. Men hvordan tager du så ansvar for det her med resultater versus trivsel? Vi vil jo gerne have gode resultater, men vi vil ikke gøre det på bekostning af trivsel. Nej. Jeg tror på, at det går hånd i hånd.
Fordi i virkeligheden tror jeg, at vi alle sammen er motiveret af at være en del af en succes. Men for vores vedkommende lige nu i PFA, så har vi så meget succes, at vi også har utroligt travlt. Så det er kunsten, det der med ikke, at det bliver et pres, der gør, at man ikke trives eksempelvis. Og der tror jeg, at det er noget sjovere at have travlt, fordi vi er en succes, end hvis det var det modsatte. Ja, hvis man skulle slukke en masse brænde. Præcis, ja. Men der tror jeg bare, altså jeg er med tiden blevet opmærksom på, at man kan ikke overkommunikere, vel? Så det er noget med også at italesætte. Altså med den ene hånd, der fejrer vi har fået en ny kunde, og med den anden hånd, der italesætter vi ved godt, at vi måske det føles som om, at vi ikke kan rumme mere succes, ikke? Så i virkeligheden tror jeg på, at finansielle resultater og forretningsresultater går hånd i hånd med medarbejdernes trivsel, for man kan rumme meget mere, hvis der er en god og åben kultur, hvor man, og det synes jeg, vi har fået skabt i PFA, hvor man både kan være uenig og konstruktivt uenig, men også lykkes med nogle resultater. Men har du så prøvet at være i en situation, hvor det har gået godt med trivsel, men hvor resultaterne, de måske ikke har været særlig gode, eller har du, haft privilegie at være i nogle virksomheder, hvor det faktisk er gået godt hele tiden? Jamen, det sidste er nok tilfældet. Men jeg tror, jeg har selv prøvet at være i en situation, hvor jeg ikke var i trivsel. Og det er der ingen tvivl om, at det har også været definerende for min måde at være leder på efterfølgende, og også min motivation for at være på så højt ledelsesniveau nu, at jeg, minus det direktionsteam, jeg selv er en del af, så sætter jeg jo holdet. Og der har jeg været i et kollegaskab, som ikke fungerede, og hvor der ikke var psykologisk tryghed. Og det havde jeg da altså virkelig ikke godt i. Fordi jeg gik på kompromis med mine menneskelige værdier. Så jeg tror også, det er en af grundene til, at det der med at være respektfuld over for hinanden og tale pænt, altså, det er ret banalt, men i virkeligheden så gør jeg rigtig meget ud af, at vi på alle niveauer i vores organisation taler pænt. Hvad har været din største læring ved at være i sådan et dysfunktionelt team, måske vil man kalde det, til det ledelseshat, du så har på i dag? Jamen, det er den her tydelighed omkring, hvilken tone og hvilken, altså, hvad man forventer af adfærd. Altså, fordi det er jo bund og grund banalt. Det kommer jo før al fagligheden. Hvordan taler vi til hinanden, du ved? Taler man sådan disrespektfuldt og ned til hinanden, eller taler man ind i det, at man er et team, og man kun lykkes sammen? Og det er den øverste ledelse med til at sætte tonen på den type samtale. Så det er derfor, det var faktisk det, der inspirerede mig til de her ledelsesprincipper, at jeg vil slå enormt hårdt ned på, hvis jeg oplever for eksempel nogen i mit direktørteam, der ikke er loyale over for hinanden. Man må meget gerne være uenig. Det forventer jeg faktisk, vi kan være, for det giver de bedste løsninger. Men jeg forventer, at de er respektfulde og loyale over for hinanden og over for virksomheden selvfølgelig. Ja. Så det har været sådan ret... Så hvad er dine sådan vigtigste ledelsesværdier? Du nævnte dem et par gange, men hvis du skulle sådan ramse dem op, har du sådan en fast 3 værdier, eller er det mere sådan generelt ordentlighed? Jamen, jeg har 7 punkter, nu kan jeg selvfølgelig ikke huske dem alle sammen, men ordentlighed, at det er faktisk det der med, at man er... Altså, vi er en del af et team, og vi skal respektere hinanden. Så er der noget omkring, at jeg mener både, at man har muligheden, men også forpligtelsen til at sige til, hvis man er uenig. Altså det der med at være konstruktiv uenig. Og så er der noget med at have en forpligtelse til altid at sætte kunden først. Altså det er sådan lidt naturligt, når jeg sidder med det kommercielle område. Og derudover en forpligtelse til, jeg forpligter mig til at udvikle mine kollegaer, men de forpligter sig også til at udvikle sig selv og være med på, at vi hele livet, også når man er i 50'erne, kan arbejde med sig selv og sin egen udvikling. Så det er den type ting, jeg har nedfældet som principper. Og så har vi har taget afsæt i det, jeg bragte ind, men lavet et fælles lille sæt af leveregler for det direktørteam, jeg er i spidsen for. Ja. Og hvad gør det så for, at det bliver efterlevet? Jamen, vi har sådan nogle, cirka hver 3. måned, så har vi sådan nogle offsites, hvor vi trækker os selv lidt ud fra driften og giver os selv et døgn, hvor vi kan tale strategi, vi kan tale om nogle af de der emner, der kræver lidt mere tid til fordybelse, end man måske har i en travl hverdag. Og så tror jeg også rigtig meget på, at hvis vi kender hinanden som mennesker, og ved lidt om, hvordan går det derhjemme med hustruen, eller børnene, eller forældrene osv., at der er tid til også at snakke om det, der ikke er arbejde. Ja, spændende. Nu tænker jeg jo, der er jo en del lyttere derude, som måske er nye ledere, eller måske gerne vil være ledere. Hvad vil være sådan, hvis du skulle give godt råd til sådan nogle unge ledere? Hvad kunne det så være? Eller måske hvis du skulle kigge tilbage og give dig selv et råd, da du blev ny leder. Hvad er et godt råd? Jamen, jeg tror, et råd kunne være, altså du er den, der bedst selv ved, hvad du kan. Altså, så det der med at bringe sig selv i spil og turde sige højt, hvad man drømmer om. Fordi i virkeligheden, den chef, du har aktuelt,
er ikke altid opmærksom på alt det erfaring, du har i din kuffert. Det ved du selv, ikke? Så vær tydelig på, hvad du kunne ønske dig, og så vær lidt fleksibel på de muligheder, der opstår. Og så tror jeg vil sige, og det er meget nemt nu, hvor jeg er alligevel et stykke vej ind i min karriere, men det der med at være sig selv. Fordi jeg har det meget bedre selv, og jeg er en meget bedre leder ved at hvile lidt mere i at være mig selv. Da jeg var ung konsulent, dengang med Darius, der havde jeg sorte briller, og jeg lignede lidt en mand i sorte jakkesæt, i et forsøg på at dække over, at jeg var en 24-årig, usikker, nyuddannet, der skulle forsøge at give gode råd til beslutningstager rundt omkring i store danske virksomheder. Men altså, det var sådan lidt en uniform, jeg tog på. Ja. Så sådan, giv lidt af dig selv, så bliver du i hvert fald en bedre leder. Spændende. Og så, hvis du nu skulle give et råd til nogen, der er på samme niveau som dig, i forhold til ledelse, hvad kunne det så være? Det er jo altid svært, fordi man gør det jo på mange måder. Jeg bliver inspireret af mange andre rundt omkring i direktioner i Danmark. Jamen, det må være det samme, fordi... Og så kan man sige, at man udvikler sig jo gennem et helt liv, ikke? Så jeg tror, det der med at turde vise sin sårbarhed, fordi for nogle år tilbage, der skulle alle ledere være superhelte, men i virkeligheden er vi jo superhelte sammen med det team, vi står i spidsen for. Så det samme gør sig gældende der, at det er altså ikke så farligt at vise en sårbarhed, eller en usikkerhed, eller en tvivl omkring nogle ting, ikke? Og så tror jeg, med alderen, husk at slå lyttelapperne ud, og blive ved med at være nysgerrig. Ja. Alright. Hvad har været din største udfordring som leder? Det er min utålmodighed. Ja. Er der en konkret situation, du kan tale ind i? Må tale ind i, måske? Der er mange. Jeg synes, altså et eller andet sted, så det der drive og energi, som jo også er et plus, betyder også, at jeg måske især tidligere har haft svært ved at hvile i den rolle, jeg er i. Altså faktisk for første gang i min karriere måske, så er jeg så er jeg sådan, du ved, jeg synes, jeg er det sted, jeg gerne vil være. Og så må vi se, hvad fremtiden bringer. Men det der med at gøre sig umage i det, man er i, det har jeg altid gjort, men også at hvile i det og sige, det er det, der fylder lige nu, og det er det her, jeg skal lykkes med, i stedet for hele tiden at tænke, hvad kunne næste skridt være? Ja. Har der været lidt af det der imposter syndrome? Nu er du jo, det er ikke fordi, jeg gider at tage ind i det hele tiden, men du er jo kvinde i en branche, som jo generelt har været meget mandsdomineret. Ja. Nu ved jeg, om du kender til imposter syndrome. Det tænker jeg, begrebet, det er jo det her med, at man føler sådan hele tiden, at er jeg et rigtigt sted, og er jeg god nok til at være her, og der går ikke særlig lang tid, før jeg bliver exposed. Er der noget af det, når man er der, hvor du er i dag? Nej, det tænker jeg, andre bedre kan vurdere. Men jeg tror, for mit vedkommende er det mere sådan en du ved, en evig sådan, jagt efter at kunne gøre det endnu bedre. Og kunne vise endnu mere, hvad jeg kan bruge det, jeg kan et nyt sted, eller på et endnu højere niveau. Og der er jeg nu på et niveau i en organisation, hvor jeg virkelig glæder mig over, at jeg står op hver morgen og glæder mig til at gå på arbejde. Og jeg er også blevet bevidst om, at det er jo desværre ikke alle, der har det sådan. Så det er enormt privilegeret. Jeg lægger mange timer på mit job, det er der mange af os, der gør. Men jeg glæder mig faktisk. Der er altid et eller andet spændende på en dag, på en uge, og jeg har nogle super, både dygtige og skønne kollegaer. Men i virkeligheden, det her med også bare nyde øjeblikket lidt. Og nyde, at der er nogle ting, som du har prøvet før, som dermed er lidt lettere, og så kommer der alt det nye spændende lagt på. Men jeg tror i virkeligheden, jeg har valgt rigtig mange af mine jobs, også med hjertet. Selvfølgelig er der lidt analyse, men hvis du tager beslutning med hjertet, så er der også en større sandsynlighed for, at du er det rigtige sted, og ikke lider af det syndrom, hvor du hele tiden tænker, bliver jeg opdaget? Ja, alright. Og så, det leder måske også lidt med til det næste spørgsmål i forhold til, nu arbejder du jo med sundhed også, det her med stress. Ja. Det er jo noget, som fylder rigtig meget, og det har det gjort i mange år, og det fylder stadigvæk rigtig meget i dag. Hvad gør du for at undgå at blive stresset? Fordi du har jo meget travlt, og travlhed og stress er jo ikke det samme. Man kan sagtens have meget travlt, uden at være stresset. Så hvad gør du for at ikke at blive stresset? Jeg tror i virkeligheden, nu beskæftiger jeg mig jo også professionelt med stress, fordi det desværre fylder meget ude på de danske arbejdspladser. Men i virkeligheden har stress jo ikke... Det opstår, hvis du har følelsen af ikke at være i kontrol. Så privilegiet ved at have mit job er, at jeg på rigtig mange elementer i min kalender for eksempel selv kan styre om, altså hvordan det skal times, ikke? Og jeg har god hjælp af kollegaer, der kan hjælpe mig med at skabe åndehuller, hvis der er behov for det. Men for mig handler det faktisk om at få dyrket motion regelmæssigt. Og igen, jeg har en løbeklub, som jeg er meget, meget begejstret for, som også er en masse forskellige mennesker. Så sådan noget som under corona, det var rigtig svært for rigtig mange.
der var de min lille boble, hvor vi fik vendt verdenssituationen. Og det er for mig en ventil, som jeg er sikker på er med til at modvirke stress. Så prøver jeg at lave noget yoga. Nogle gange foregår det i et studie, andre gange hjemme på gulvet, fordi det er det, der kan lade sig gøre. Men det er noget med at komme ned i tempo, fordi jeg ikke hele tiden skal være i præstationsmode. Og så vil jeg sige, nu taler vi meget om konsulentlivet, der sover du for lidt. Jeg er blevet bevidst om, hvor meget søvn betyder. Jeg er begyndt at måle min søvn på mit løbeur, så jeg kan se kvaliteten af mit søvn. Og hvor, du ved, da jeg var nyuddannet konsulent, der var det jo sådan noget 5 timer, hvis vi var heldige, 6 timer, ikke? Og vi synes jo næsten, det var lidt smart ikke at sove for meget. Men i virkeligheden, så kan du risikere, at du bliver dement, når du bliver gammel og sådan noget. Så jeg vil sige, med det, jeg beskæftiger mig med lige nu, er jeg blevet ekstra opmærksom på, hvor vigtig søvn er. Også til at modvirke stress. Og så spiser jeg forholdsvis sundt. Så har jeg nogle, sådan, små, ting, jeg bliver lidt fristet af, chokolade og god hvidvin. Men man skal have nogle ting i livet, som nogle synder, ja, præcis. Det er så mange af de ting, du nævner for at undgå stress, det er jo egentlig meget sådan fysisk aktivitet. Og nu er det ikke, fordi det skal handle om stress og sundhed og så videre, men du nævner med yoga og løbe og træning og så videre. Er det sådan en af de ting, der er vigtige at gøre for at undgå stress? Fordi stress, det er jo egentlig noget psykisk, men det kan godt være forårsaget af mangel på de her fysiske... Du udskiller jo nogle stoffer, når du for eksempel dyrker motion og får pulsen op, som kan være med til at modvirke stress. Så faktisk så er der nogle stressforskere, der anbefaler hellere sove en time mindre og nå din løbetur eksempelvis, for ligesom at holde de to ting op imod hinanden. Men jeg tror i virkeligheden, noget af det, som også kunne være nyttigt, det er at spørge os selv, vi hedder jo human beings, og ikke human doings. Så jeg er sådan en type, der har to-do-lister, også når jeg har fri. Så faktisk noget af det, jeg især på de senere år øver mig i, det er ikke altid at være i aktivitet, men også, nu nævnte jeg den der vindueskarm, men også bare sidde der, faktisk uden en bog og uden musik, og bare sidde og kigge lidt ud over for mit vedkommende Kongens Have, og tænke lidt over, okay, hvordan har jeg det egentlig i dag? Så jeg tror i virkeligheden, nogle gange kan det også være at sætte tempoet ned. Ja. Og især hvis man har små børn, hvor man, det ved du selv, hvor man pisker rundt til fritidsaktiviteter og forældremøder og børnefødselsdage og hvad der ellers fylder, ikke? Så få skabt lidt rum til ikke at lave noget. Ja, så hvad gør du så for, at dine medarbejdere skal undgå at blive stresset? Det er jo også, hvad kan man sige, dit ansvar et eller andet sted som leder, at dine medarbejdere ikke bliver stresset. Ja. Men jeg prøver at give et rum, hvor man også kan sige til, hvis der er et eller andet på hjemmefronten. Og vi har sådan en ret banal start på, altså vi er jo direktører med, hver af mine ledere har knap 200 mennesker under sig, eller mine direktører. Og vi starter vores ugentlige direktørmøde med en temperaturmåling, hvor vi rundt om bordet fra 1 til 5 siger, hvor er vi henne på humørskalaen og temperaturskalaen. Og det var noget, jeg blev mig inspireret fra Oscar, min lille nevø, da han gik i 1. klasse. Men det er med til lige at tage, for det første, sætte stemningen ind i rummet. Altså, er vi et godt sted eller et dårligt sted? Og nogle gange er det noget privat, der fylder, andre gange er det noget professionelt. Men det giver også et rum for, at vi, hvis der er en eller anden, der har et eller andet, nu har vi nogle forældre, der har en alder, hvor der kan være skavanker og lignende, ikke? Så er det med til lige, at så kan man jo også finde ud af, jeg skal lige være lidt ekstra ops her, fordi der er måske en forælder, der ikke har det så godt, eller et barn. Eller. Så jeg tror, det der med at være opmærksom på, at vi er mennesker også i et direktørlokale, så der kan også være noget fra hjemmefronten, man tager med ind. Ofte, når man får stress, er det jo en kombi af ofte et eller andet, der sker i privatsfæren også. Ja, så det er jo også det der med, at I tager dem ud hver kvartal og laver noget, hvor man ligesom kommer hinanden lidt tættere ved, så forstår man også de andre ting, som ligger bag nogle gange. Ja. Alright. Jeg har lige et citat med her, som jeg læste på din LinkedIn-opslag, og du ved jo ikke, hvad det er for et citat, jeg har taget med her. Så jeg læser det lige højt, og så vil jeg bare gerne have dine tanker omkring det. Du skrev på et tidspunkt, jeg har haft det privilegie, at jeg siden min allerførste lederrolle har haft chefer, der har vist mig tillid og troet på mit potentiale. I øvrigt alle mænd. Det kan man måske komme ind på bagefter. Og så har jeg haft mod til at sige ja tak, når mulighederne opstod og blev mig givet. Og nok også været både insisterende og målrettet. Og det er jo sjovt, fordi det var også lidt det, som Darius sagde, det her med, jamen, det kan jo godt lyde lidt, og det er måske også, fordi man er lidt ydmyg. Jamen, det er tilfældigt, fordi jeg har været på det rette tidspunkt, og det rette sted, og så blev de her muligheder mig givet. Men jeg tænker, der må jo også ligge noget bag det. Du er jo ikke bare noget der til, hvor du er i dag, af ren tilfældighed. Så hvad er det egentlig, det har krævet, udover at man har været på det rette sted og det rette tidspunkt? Det er et rigtig godt spørgsmål. Og jeg har også været meget målrettet. Altså min søde far, han læste en stil op. Jeg blev 50 i sommer, og han havde fundet en gammel stil, fra jeg gik i 9. klasse, som han læste højt. Og den hed en stjerne i universet, og den der stjerne, det var mig. Og der er ingen tvivl om, at jeg der, 16 år gammel, 15 år gammel, havde nogle drømme om at skue et eller andet stort, hvor jeg skulle lede nogle andre mennesker. Så jeg har haft en eller anden ambition og en drivkraft og målrettighed, fra jeg var ret ung. Men jeg tror, for mig har det
det, der har været allermest afgørende, det der med at sige højt, som jeg prøvede før med rådet. Altså sige højt, hvis der er et eller andet, du vil, og være lidt tydelig på det. Og jeg har i et af de jobs, jeg blev tilbudt, der var der en chef, som blev lidt irriteret på mig, fordi at han var ved at lave planer om, at jeg skulle have et andet job, og jeg kom ligesom op på hans kontor og sagde, hvornår sker det der? Og jeg sagde, kunne det ikke bare lige være lidt tålmodig et øjeblik? Så jeg tror noget med at turde sige højt, at man vil og kan mere, end man bestrider i dag. Ja, super godt. Og jeg var jo på et tidspunkt, der ledte jeg også en masse unge mennesker i sådan et graduate-program, og der plejede jeg også at gøre rigtig meget ud af det her med at sige til dem, jamen sig nu, hvad det er, I gerne vil have, fordi ellers så ved de det jo ikke. Fordi mange af de ledere, som de arbejder ved, de var der kun et halvt år gangen, og nogle af så fandt de et sted, hvor de faktisk gerne vil være efterfølgende. Jamen så tag dog snakken, eller vis, at du gerne vil, fordi så kan man ligesom allerede der starte med at skabe en dialog i det mindste. Ja, jeg tror, man skal turde sige højt, hvad man gerne vil. Og så er der noget, der hedder timing, og der er også et element af held. Og så nogle gange, så skal man selvfølgelig også pakke sammen og sige, vær lidt tålmodig. Det har ikke altid været lige godt til. Og lidt realistisk. Præcis. Også... man kan ikke være 24 og blive koncerndirektør, eller det har jeg i hvert fald ikke hørt om. Jeg havde en graduate også på et tidspunkt, der sagde, det var jo en ret stor virksomhed, som sagde, at han gerne vil være en del af det øverste led, altså det øverste direktion i virksomheden inden for 5 år. Og han var sådan 24. Det kan godt give bagslag, tror jeg, for så har man ikke selvindsigt, vel? Han er heller ikke i organisationen mere i dag. Så det. En anden ting, du også skrev, den synes jeg var lidt sjov. Du sagde, jeg er lidt spændt på, hvad du har fundet frem. Du skrev, det kan da ikke passe. Sådan tænkte jeg om en analyse af konsulenthuset Ballisager. Hvis man skal tro analysen, så går ledelseskvaliteten hos kvindelige ledere markant ned ad bakke, når de fylder 50 år. Nu er der heldigvis mange år til, du fylder 50. Men, det skete lige 3 måneder før jeg blev 50. Så hvad gør du så for, at det ikke går ned ad bakke? For at du hele tiden holder dig aktuel som en god leder og udvikler dig som leder? Jamen, jeg mener faktisk det der med, at er det virkelig rigtigt? Fordi jeg føler, at jeg er mere bevidst om også, hvordan jeg påvirker et rum, for eksempel, med det her med måske nogle gange at fylde for meget. Jeg havde ikke overskud til at være bevidst om det, da jeg var i 30'erne. Så jeg tænkte, jeg tror på, at jeg bliver en bedre og mere rolig leder, fordi jeg ikke har så travlt med. Jeg hviler mere i nuet faktisk, nu, end jeg gjorde for bare 5 år siden. Og det håber jeg, at jeg smitter af på min mit direktørteam. Og i virkeligheden viger jeg mere og mere af min egen tid til at bidrage til deres karriere og deres udvikling. Men jeg tror, det der nogle gange sker, og som jeg har lovet mig selv ikke skal ske for mig, det er, at man glemmer at lytte, og man glemmer at være nysgerrig. Fordi man ligesom tager det lidt på rutinen, om man ved bedst. Ikke? Så det ønsker jeg ikke at blive sådan, og derfor har jeg faktisk sagt til mine kollegaer, at de skal huske at sige det til mig, hvis jeg bliver irriterende. Ja, for nu er du blevet 50 plus. Præcis, så nu er vi i farezonen. Ja, så jeg har prøvet at involvere dem omkring mig til at sige, hvis det bliver for meget. Ja, okay. Men det er en god måde at holde sig selv sådan ansvarlig for, sådan noget accountability blandt sine og få nogen til at være med på den. Ja, og så kræver det også, at du har skabt der psykologiske tryghed, at de faktisk tør at sige til dig, hvis det er, at du er på afvej. Og så tror jeg, sådan 2 teenage-døtre, de hjælper også med feedback. Altså, de giver den ærlige feedback. Nej. Så det er meget sundt at have sådan nogen til at fortælle, at man ikke er Guds gave til mennesker. Alright. Hvis jeg nu skulle skrive en bog om ledelse med 10 kapitler, og et af kapitlerne var dedikeret til din ledelsesstil, hvad skulle det kapitel så hedde? Hvad er det, der kendetegner ledelse for dig? Et stort spørgsmål. Et svært spørgsmål, og stort, ja. Det må gerne være det længere kapitel. Det skal ikke være sådan en... Jamen, jeg tror, altså, der bliver nødt til... Altså, ledelse handler jo også om at drive resultater. Ja. Men det handler i lige så høj grad om at udvikle både en organisation og de mennesker, der er i organisationen. Og så tror jeg, at jeg i hvert fald med tiden anerkender mere og mere, hvor meget mennesket fylder i ledelse. Ikke? At det er... Og mennesker er forskellige, og vi motiveres af forskellige elementer. Ikke? Og det er så moderne at tale om forskelligheder. Nu peger du selv på, at jeg er i en forholdsvis mandsdomineret verden. Men i virkeligheden er diversitet for mig både vores køn, men i lige så høj grad alder, erfaring i et givet område, måder at tilgå problemløsning. Det kan være det at være indadvendt, det at være udadvendt. Det kan være det at være detaljeorienteret eller det modsatte. Så i virkeligheden tror jeg, og så tror jeg, der er noget omkring generationsledelse, som også er vigtigt. Altså nu bliver jeg ved med at tale om de der lækre piger, jeg har derhjemme. Men de nye generationer har også en masse at byde ind med. Og jeg tror i virkeligheden, vi skal sørge for at rumme på en arbejdsplads både seniorerne og de helt unge, og anerkende, at vi hver især bringer noget forskelligt ind til det bord. Så det vil jeg også vie noget tid til i sådan et ledelseskapitel. Ja. Og så tror jeg, det er jo nemt at sidde her og sige, at man skal bringe menneske med ind i ledelse. Og nu er jeg udadvendt, og derfor er det nok alt andet lige lidt lettere for mig. Men man skal jo turde vise sin egen sårbarhed, og turde sige, når der er noget, man synes er svært,
og man skal turde stå på andres faglighed. Og der tror jeg faktisk, det at være konsulent og have det som baggrund, der stod vi jo på virksomhedernes faglighed og var typisk i tæt kontakt med nogen, der var i en organisation. Så jeg er ligesom opflasket med at stå på andres faglighed, og så prøve at stykke brikkerne sammen. Ja, alright. Vi er ved at nå til vejs ende, og jeg har jo sådan et, synes jeg selv, et genialt spørgsmål, jeg stiller til sidst her, i forhold til, nu snakker vi lidt omkring, om der var nogen... Nu taler vi om selvindsigt. Ja, jeg er meget begejstret for dit eget spørgsmål. Ja, mega, og super ydmyg. Ja, jeg plejer at stille her til sidst, nu snakker vi lidt omkring det med, om der er nogle inspirationskilder, du har, og så videre. Men jeg kan godt lide at stille min gæst et spørgsmål om, er der en leder ude i erhvervslivet, som inspirerer dig, som kunne være super fed for mig at have med som gæst herinde, hvor jeg kunne få deres syn på ledelse? Ja, og det er der helt klart. Og der er mange, jeg kunne vælge, men jeg synes, en, der sådan stikker op, og som er oplagt at nævne, når du stiller mig det spørgsmål, det er Jeppe Rindum, som er stifter af Pleo, og som er en, jeg har i en af de her netværk, jeg talte om tidligere, og som inspirerer mig, fordi han har drevet en åbenlys stor succes i dansk erhvervsliv, en fintech-virksomhed, som Pleo er, som er en unicorn-virksomhed, og som, hvis alt går vel, kommer på børsen om ikke så længe, og er et nyere, virkelig flot eksempel på dansk iværksætteri, som har drevet en rigtig, rigtig flot vækst af den virksomhed. Så der er nogle virkelig flotte forretningsresultater, men Jeppe er også en enorm sympatisk mand, med nogle meget tydelige ledelsesværdier og principper, og enormt reflekteret. Også omkring sin egen rolle. Altså det der med at være stifter, og så bygger man sådan en stor virksomhed. Hvad betyder det for egen rolle? Hvad betyder det for de værdier, man gerne vil have med i en virksomhed, der vokser fra få mand til mange mand? Der er en masse spændende dilemmaer i det der med at gå fra iværksætteri til noget, der bliver en stor dansk erhvervssucces. Ja. Han er et spændende menneske. Ham vil jeg selv gerne lytte på, hvis du kunne finde tid i hans travle kalender og lukke ham herind. Han lyder også til at have travlt, så det kan være ikke for dig til at lige sætte et godt ord ind for mig. Så. Han vil også komme på cykel, tror jeg. Ja. Det er som jeg. Så skal jeg måske fortælle ham først også, at det er på video. men det er super fedt. Camilla, tusind tak, fordi du tog tid i din travle kalender også til at komme her og tage en snak med mig og inspirere en masse omkring dit syn på ledelse og din ledelsesrejse. Tak for invitationen, og tak for en god snak. Mange tak.